Velkommen til videoen om Kilimanjaro. I dag er det vores første opstigningsdag, og vi er lidt nervøse, vi er lidt spændte på, hvordan det skal gå. Men I kan se bjerget herude, tror jeg. Vi ser lige hotellet først, der er lige tagterrasse, undskyld. Se, og det er dejligt solskin. Og så kan vi lige kigge herover. Jeg ved ikke, om man kan se bjerget. Og vi prøver lige at zoome. Bjerget er 5.800 meter højt, og vi glæder os meget til at begynde. Det værste problem, og det vi er allermest nervøse for, det er nok, at man kan få højdesyge. Og det er lige meget, hvor god form man er, sådan nogle ting. Så det er det, der kommer til at knække os, hvis det er. Men vi går så langt vi kan. Ja, det gør vi. Vi gør det så godt vi kan, så kan vi ikke gøre det bedre. Nej. Så nu går vi ned og får morgenmad, og så er vi ved at være klar. Ja. Det ligner lidt. Hej, og velkommen til min her livstur til Kilimanjaro. Vi er lige kommet op til 3.000 meters campen, og vi er lige siddet inde i teltet herinde og fået popcorn og varm kakao. Det er meget hyggeligt. Og vores telt er lige derovre, det er det lille gule. Det er vi jo. Ja. Og hvis man lige kan se de andre, det er vores gruppe. Det er 6 andre danskere. Meget, meget hyggeligt. Vi synes, vi har det godt. Og har lidt trætte ben, men vi er ved godt mod. Det er lige deroppe, vi gerne vil op om 3 dage. Vi mangler 30 km i længden og 3 km i højden. Men det går nok. Ja, så er vi kommet til lejr nummer 2. Det er anden dagen, og vi er i 3800 meters højde. Og vi har cirka 23 km tilbage, sådan at gå. Og så har vi cirka 2.000 højdemeter tilbage. Og som I kan se, så har det lige regnet, men nu er det klart lidt op. Og her er stadigvæk en fantastisk udsigt. Det er helt fantastisk. Ellers har vi det godt begge to. Jeg har en lille smule ondt i hovedet, men ikke noget, der kan ikke slås ihjel med en hovedpinespil. Så det er fantastisk. Og vi er klar til at gå videre i morgen på 3. dagen. Så ser vi, hvor langt vi kommer. Hej hej! Hej. Det er jul! Og vi er lige her. Vi er på 3. camp, og vi har sovet godt inde i vores lille gule telt. Og nu er det juleaftensdag, og det er helt fantastisk vejr. Og planen er den, at når man kan lige gå herned og kigge og se alle de andre, der har sovet hernede. Der er også mange andre, der har nissehuer på. Og så derovre der er vores madtelt, der har vi lige fået dejlig morgenmad. Og så er planen, at forhåbentlig så skal vi derop senere i dag. Vi skulle meget gerne være der en gang i nat. Vi er meget spændte, men vi håber på, at vi kan. Det tror vi kan. Vi har Janisse-hatten på, så det skal nok gå. Glædelig jul! Vi er lige nu juleaften på toppen af Kilimanjaro, og vi har 10 graders frost udenfor. Og nu får vi måske en besked hjemmefra, det var da hyggeligt. Og det er lidt koldt, men vi sidder i vores soveposer, og vi skal lige sove 2 timer, inden vi forhåbentlig må komme helt op på toppen i nat. Men nu vil vi lige prøve at åbne julegaven fra mor og far, som vi har haft med siden Cape Town. Og det er en sok, en julemandssok. Og der er et kort i. Det kan vi læse bagefter. Og der er en grøn gave. Og så er der noget hernede i sokken. Det er en anden grøn gave. Det er meget spændende, hvad det er. Men det må vi vente med at se, for det kan ikke være på videoen. Men vi har det godt, og vi glæder os til at måske at komme op på toppen. Men glædelig jul! Ja, vi er nu på vej ned fra bjerget her på 6. dagen, og vi skulle den anden dag prøve at se, om vi kunne bestige bjerget. Og det lykkedes desværre ikke. Vi kom kun til den anden højeste peak, og så kom vi ikke længere. Nej, jeg driller. Vi kom helt til toppen. Det var fantastisk. Ja, det var godt nok rigtig, rigtig hårdt. Vi gik sammenlagt 10 timer fra kl. 11, så til kl. 9 næste dag. Og så sov vi lige et par timer, og så gik vi 4 timer mere for at komme længere ned. Og nu er vi så på vej helt ned i bunden. Og vi har 2 timer tilbage, så skulle vi gerne være helt nede. Men det er lidt noget mærkeligt terræn at gå i. Men vi klarede det.
Og grunden til, at vi ikke lige kom til at filme på toppen, det var, fordi vi var lidt presset. Ja, vi var for trætte. Så vi var alt for trætte til at lave sjov video, så derfor gjorde vi det først nu. Ja, men I må tro på os. Det var en fantastisk oplevelse. I kan bare se billederne. Ja, og I kan få lov til at se en diplom senere. Det får vi nemlig. Hej hej! Prøv lige, vi lukker ned på orkestret. I kan jo sagtens selv. Så lyder det sådan her. Yes, det lyder rigtig godt.